og velkommen til Gustavs Køkken. I dag så har jeg lavet noget fuldstændig vanvittigt. Jeg vil nemlig lave, mine damer og herrer, dejligt sprøde, fantastiske kanelsnegle. Opskriften er fra min bog, fra fat til fabulous. Nemlig, fra fat til fabulous, tabte 12 kilo på 12 uger. Den her bog, da jeg lavede den, så handler det meget om det her med, man skal ikke undvære. Man skal finde nogle gode, sunde erstatninger. Hvis du synes, den her ret, den er lækker, så skal du bare vide, der er 30 lækre retter her, og du kan altid købe den her bog inde på min hjemmeside www.fitnessnu.nu. Men lad os komme i gang med at lave de her fantastiske kanelsnegle. Hvad skal vi bruge? Vi skal bruge gær, vi skal bruge hvedemel, olie, vi skal bruge noget vand, noget fuldkornsmel, noget yoghurt natural, vi skal bruge noget smørpålæg for Isis kanel, vi skal bruge havregryn, salt, og du skal vide, når du spiser den her kanelsnegl, så kan du spise den med god samvittighed. I min bog så har jeg skrevet i alle opskrifter, hvordan makrodelingen er, og hvor mange kalorier der er. Så i hver snegl er der 130 kalorier, der er 3,4 gram protein, der er 17 kulhydrater, der er 3,6 gram fedt, og der er 6,1 gram kostfiber. Så du kan bare spise den med god samvittighed. Det vi skal starte med, det er bare at tage vandet. Så hælder vi vandet ned. Så tager vi vores skær. Og så opløser vi det. Så tager vi vores olie. Altså alle flydende ingredienser skal først i. Og her kan vi bruge yoghurt natural, vi kan bruge skyr. Ja, bare en slags mælkeprodukt. Så tager vi vores fuldkornsmel. Så tager vi vores sødemiddel fra Easy. Alle de sødemidler, som jeg bruger, det er faktisk fra Easy. Inden på Easys hjemmeside. Så blander man det hele sammen. Så stille og roligt. Så tager man bare en lille smule af gangen og hælder i. Sørg for virkelig at røre det helt godt sammen. Du behøver faktisk ikke at bruge dine hænder endnu. Bare skeen. Så tager vi lidt hvedemel på bordet. Og så gør vi lige den frække, du ved, ikke? Ja, ja. Nå, så har vi altså lavet dejen hæve nu i en halv time. Den er blevet så flot. Den er hævet. Og nu skal vi altså i gang med at forme de her super lækre kanelsnegle. Vi skærer dem i to stykker. Og så ruller vi bare ud. Når jeg smører det helt på, så ruller jeg ind bare. Så er vi altså færdige med vores dejlige kanelsnegle. De skal bare ind i ovnen i cirka 20 minutter. Jeg har valgt at putte dem i den form, men behøver selvfølgelig ikke. Så altså de her super lækre, sukkerfri snegle klar til at komme ud af ovnen. Og vi skal smage lige om lidt på de her lækre sager. Wow. Oh my Jesus Christ, mine damer og herrer.
Nu skal vi altså til det store øjeblik, hvor jeg skal smage de her kanelsnegle. Jeg har jo lavet dem før, men jeg har aldrig nogensinde lavet den her video, hvor jeg har givet selve opskriften helt gratis ud. Husk, hvis du har en sød tand, så er Fat to Fabulous bogen, du bliver nødt til at eje. Der er så mange lækre opskrifter uden tilsat sukker. Og husk, at hvis du har brug for nogle produkter fra Easy, sukkerfri produkter, så brug rabatkoden GUSTO15%, så får du altså 15%. Bogen kan købes på min hjemmeside, www.fitnessnu.nu. Nu skal vi altså smage de her super lækre, sukkerfri kanelsnegle. Prøv at se, hvor juicy de er. Prøv lige at se her. Fuck, de er bare så fabulous.